Den ansvarlige finder ud af, at der er brug for en afløser. Hun laver derfor hurtigt en teamstring på sin Android eller iPhone. Teamstringen markeres med vagtstart og slut samt noter og informationer. Et par medarbejdere vælges fra, da de er på ferie eller kursus eller af anden grund ikke bør forstyrres. Den færdige teamstring sendes med et enkelt tryk til de udvalgte modtagere. Modtagerne ser teamstringen, når de har tid, og en af dem vælger at tage vagten. Teamstringen markeres nu som taget hos alle andre modtagere, og afsender får besked om, hvem der tog vagten. Teamstringen er nu løst. Alle modtagere ved, at vagten er taget, og afsenderen ved, hvem der kommer på vagt.